Er du også træt af den danske natur? Træt af træerne? Træt af planterne? Træt af dyrelivet? Så prøv A4-papir! Med A4-papir, så kan du sikre dig, at den danske natur forsvinder. Se bare herinde, der er tomt. De er alle sammen ude at fælde træer for dig. Jeg har nemlig et specielt tilbud til dig. Du kan få ikke blot én pakke, ikke bare to pakker. Du kan få en hel kasse med papir. Leveret lige til din hjemmeadresse. Men har du ikke 100 kroner at bruge på papir? Med en sav og lidt natur i baghaven, så kan du skaffe papir på egen hånd. Hey! Og nu har du en hel pakke papir kun til dig. Men vent, der er mere! Nu kan du få A3-papir. Med dobbelt så meget overflade kan du lave dobbelt så mange grimme tegninger. Nu skal jeg fortælle dig en lille hemmelighed. Ser du? Hvis vi kigger på antallet af træer og antallet af papir, så kan vi se, at jo mere papir vi har, jo mindre træ har vi. Så simpelt er det. Jo hurtigere du står til, jo hurtigere slipper vi af med dansk natur.